Ja, så er vi nået frem til et af de helt store hovedløb denne søndag i Charlottenlund. Det er Golf i Lund, der præsenterer Dansk Hopperkriterium 2021. Et løb, hvor vi altså har 12 herlige hopper klar til start, så et løb, som i den grad ser interessant ud. Forhåndsfavoritten er 4 Go On Gardenia. Knud Mønster træner, Knud Mønster kører. De to Team Jeppe Juhl her i State Global Yankee, to Gurli Tinghøj og mange tilhængere. Sten Juhls 11 Gloria Line har virket fint på dagen og også pænt betroet i totalisatoren. Og lige om lidt er de på plads. Og der er godt med tilskuere på Lunden i dag. Skulle vi ikke lige klappe de fire år, de treårige hopper, vi skal se nu om lidt i det største løb for de netop treårige heste. Til klapsalver blev deltagerne sendt afsted til femte løb. Golf i Lunden, der præsenterer Dansk Hopperkriterium. Problemer galop for Tee Gin Flame. 4 Goran Gardenia forsøger at komme til føring. Er også på vej mod føring. Over 2 for nummer 1 Global Yankee. God start 7 Gena Sisa. Indvendigt søger nummer 2 Gurli Tinghøj. Vinder bane 3 Gabby CN. Indvendigt sidder 9 Golden CN. Udvendigt nummer 7 Gena Sisa. Det er kun Tee Gin Flame, der havde problemer tidligt i løbet og faldt fra. Ellers er der allerede nu faldet en form for ro på. Anden på udvendig sidder 5 Go AVV, tredje på udvendig 6 Gabby Kyvsgaard, så er Sten nu på vej med nummer 11 Gloria Line. Så skete der lidt foran, hvor 4 Goran Gardenia havde taget tempoet op mod de første 500 meter, passerer Knud Mønster, 4 år Goran Gardenia gør det på rolig 16,3. Udvendigt nummer 11 Gloria Line. Så sidder indvendigt nummer 1 Global Yankee. To Gurli Tinghøj bakker lidt stadigvæk i anden spor nu, sendt Henrik Lundborg perfekt. To Gurli Tinghøj ud i anden på udvendigt, frem indvendigt kommer 3 Gabby CN, i tredje udvendigt 7 Gena Sisa, indvendigt 9 Golden CN, udvendigt 5 Go Avive, vinder bane 12 Golden Hulsi. Så har vi nummer 6 Gabby Kyvsgaard, afslutter i øjeblikket nummer 8 Golden Park. Favoritten i føring her op mod de første 1000 meter, Golf i Lund, der præsenterer Dansk Hopperkriterium 2021, 4 Go On Gardenia i føring. 1000 meter afviklet efter 16,6, er det ikke, fordi tempoet har været så højt. Udvendigt sidder 11 Gloria Line. Næste par indvendigt 1 Global Yankee. Udvendigt 2 Gurli Tinghøj. Så vinder bane 3 Gabby CN. Udvendigt 7 Gena Sisa. Indvendigt 9 Golden CN. Så har vi udvendigt 5 Go Avive. Vinder bane 12 Golden Hulsi. Udvendigt 6 Gabby Kyvsgaard. Så er det 8 Golden Parker. Nummer 10 Gin Flame. Sådan er stillingen af deltagerne over på bagerste lange side. Stadigvæk taktisk i øjeblikket. Favoritten bestemmer i føring. Det er 4 Goran Gardenia, der udvendigt hele tiden har nummer 11 Gloria Line. Så sidder de to Team Juhl-heste indvendigt. 1 Global Yankee udvendigt. 2 Gurli Tinghøj vinder bane for Søren og Bakfri. Også Kenneke med nummer 3 Gabby CN. Sporene kommer 5 Go Avive. Nu er vi inde i afgørelsen af løbet her. Stadigvæk fuld kontrol foran hos 4 Goran Gardenia. 11 Gloria Line forsøger at gå helt frem. 2 Gurli Tinghøj. Sporene kommer 3 Gabby CN i fin fart. Den kommer i 4 spor. I tredje spor forsøger 2 Gurli Tinghøj længere tilbage. 5 Go Avive. 1 Global Yankee med masser af kraft og sparer det samme. Har også nummer 9 Golden CN. Nu kommer den frem udvendigt i sporene. Nummer 3 Gabby CN helt frem til den førende 4 Goran Gardenia. 4 Goran Gardenia inden bagved sidder nummer 1 Global Yankee med kræfterne sparet. 3 Gabby CN forsøger på de sidste meter. 4 Goran Gardenia indvendigt. Har vel kontrol 4 Goran Gardenia eller nummer 3 Gabby CN 4 Goran Gardenia. Gjorde det vel akkurat i en tæt kamp med udvendige 3 Gabby CN, og så sad den indvendigt derefter nummer 1 Global Yankee. Han måtte virkelig i gang til slut også Knud Mønster her. Lad os lige tage det en gang mere, inden vi endelig fastslår indløbsrækkefølgen. 4 Goran Gardenia havde ført og havde kontrol. Kører 13 i sidste 5, men den går godt nok godt op mod målstregen. Nummer 3, Gabby CN, der nærmer sig hele vejen. Spørgsmålet er, hvem der ved målpassage er først. Det er måske et spørgsmål, om den er forbi 3, Gabby CN. Det her skal dommerne fremkalde et målfoto af. 4 Goran Gardenia udvendigt 3 Gabby CN, der faktisk kom så tæt på, at måske endda den når forbi. Det skal dommerne kigge på det her. Var det 3 Gabby CN, der på det sidste skridt nåede forbi? 4 Goran Gardenia, det svar får vi, når dommerne har kigget på et målfoto. Ja, det bliver spændende det her, for der var virkelig ikke det store tempo på undervejs. 16-3 de første 5, 16-6 de første 1000 meter. Og så kom de altså bagfra og forsøgte at finde plads. Jeppe Juhl fik aldrig plads til nummer 1 Global Yankee. Ken Ikke fik snedet sig, som vi kunne se det i løbet på vej ind mod sidste sving forbi stallene. Fik han snedet sig ud i angrebsposition. Så måtte han en overgang ud i fjerde spor. Ken Ikke med den her, men da Gurli Tinghøj så ikke rigtig gik fremad i tredje spor, så var det som om Henrik Lønborg gik tilbage, og så fortsatte han fremad. Ken Ikke med den her Gabby CN. Henrik F. Pedersens hesten ejer er her. Lad os lige prøve at tage det igen. Goran Gardenia indvendig i kontrol, men den kommer godt nok tættere og tættere på. Og spørgsmålet er, om den lige sætter snuden først. Nummer 3, Gabby CN, kommer nu.
3 Gabi CN udråbt som vinder af Golf i Lunden, der præsenterer Dansk Hoppekriterium. 4 Gåren Gardenia og 3. med kraft og sparet nummer 1 Global Yankee. Og vi skal nok love, vi har adgang til målfoto lige så snart vi har det. Skal vi selvfølgelig nok vise jer det. Men 3 Gabi CN vinder altså vindertiden opgjort til 15,4. Ja, sikke en triumf for kredsen omkring den her Gabi CN, en hest, der jo hele tiden har været blandt de bedste i årgangen. Så han faktisk haft lidt problemer også, kendte ikke med hesten, men så skal jeg da love for dem at gøre klar til en god præstation i dag. Adeline Pedersen, der som staldpige sidder med der, og kendte ikke med et kæmpe smil på læben, kan man godt fornemme. I en hastig afslutning, når den altså forbi på målstregen. Lad os lige prøve at se, hvad havde jeg på mit stopur. Ja, 13-4 kører Knud Mønster de sidste 500 meter med 4 gården Gardenia. Der sad den altså en 2-3 længder efter nummer 3 Gabi CN. Så ej, det var altså virkelig en flot præstation og en stærk afslutning. Det lignede jo 4 gården Gardenia i føring, havde fuld kontrol og derfra måske var på vej mod sejren. Man kunne godt se, at Jeppe Juhl sad inde bagved med masser af kraft og sparet med nummer 1 Global Yankee. Men den fik altså uheld igen i dag, var dog tredje, som jeg lige umiddelbart så det. Så linjen er så 3-4-1 som en forløbig indløbsrækkefølge. Så var det ikke længe, så kan Ken ikke hoppe af solkine efter at have vundet med Henrik F. Pedersens Gabi CN, som familien Carsten S. Nielsen, Gerda og Bo har opdrettet. Og lad os da bare lige tage det målfoto, mens så Ken Egger hopper af solkæen, så er der kommet et målfoto, der altså viser den udvendige 3 Gabi CN på de sidste meter. Noget forbi 4 Gåren Gardenia, så kan vi se, at Jeppe Juhl sidder med alle kræfter og sparet på 1 Global Yankee. Derefter var der 9 Golden CN, 2 Gurli Tinghøj, og så vi indvendigt der som 6. nummer 12 Golden Hulsi. Lige om lidt skal vi selvfølgelig følge op på det her løb, der er glæde på vinderpladsen. Henrik F. Pedersen og Ken Egge, de har i den grad investeret i en spændende hest i denne Gabi CN, som jo altså står som vinder af Golf i Lunden, der præsenterer Dansk Hoppekriterium 2021. Og så tænker jeg, at vi får med Lauerbergkrant, som selvfølgelig skal på Gabi CN's hoved om lidt, men Ken Egge klar henne foran vores kamera i selskab med vores reporter Nicole Marsing, og så kan vi altså lige høre Ken Egges oplevelse af den her fantastisk fine langspurt for Gabi CN, der bakte den på målstregen frem som vinder af Hoppekriterium. Ken Egge vinder her Golf i Lunden, præsenterer Dansk Hoppekriterium 2021, og kan arme sikke en præstation og sikke en hest. Absolut, ja. Prøv at fortælle os lidt om, hvordan du oplever løbet her, og hvad du tør gøre fra start af med en hest som Gabi CN. Ja, men jeg ved ikke, om du så det, men hun tog lige et par galoptrin ret kort efter start. Hun er lidt for ivrig og ikke 100% kurant endnu, men vi arbejder på det, og vi er godt på vej derhenad. Sidste år der, var den jo ejet af opdrætteren, og du kørte Golden CN. I valgte at købe den her. Prøv at sætte lidt ord på, hvad du faldt for i den her Gabi CN. Ja, men Golden CN var jo en tidlig hest. Gabi var jo også tidlig selvfølgelig. Hun vandt det første toårsløb, der var. Men jeg synes, det her det var en bedre hest at satse på, kvæg hun har en bedre størrelse end Golden. Afstamningen også i top som lillesøster til derbyvinderen Dumbo. Men altså, mens I har haft den her Gabi CN, har man også kunne høre på jer, at det har været lidt svært at få det rigtige skik, som I har ønsket den i. Ja, det var lidt oppe bakke i starten. Hun kunne ikke rigtig tåle flyttet fra Gerda og Carsten. Hun blev stresset og fik et rigtig slemt mavesår, faktisk, som vi behandlede hende for igennem flere perioder, faktisk, før vi fik styr på hende. Løbet, som det flasker sig, fortæl om dine tanker og hvad du observerer undervejs. Jo, men jeg ser jo, at favoritten, kan man sige, sidder jo i spids og får lov at bestemme en del, og Sten går frem der, og jeg øjner vel lidt chancen et par gange undervejs, hvor der er mulighed for at gå ud i anden par udvendige, men jeg turer ikke rigtigt. Bliver så tredje par udvendige ind i sidste sving, og der får jeg en ret god fornemmelse der.
Og så svarer den jo fantastisk også på det norske hovedlag, som man også så senest. Ja, det havde hun, jo, det havde hun på sidst. Det var første gang i dag, vi havde vattetræk på hende, så vi tunede helt op i dag. Næste år venter en måske endnu større sæson. Hvor meget mere har du at file på? Nu kan man sige udstyrsmæssigt med norsk og vattetræk, så er der ikke mere at hente der. Hvor skal I så file? Jamen, jeg tror bare, at vi kører noget styrketræning med hende igennem vinteren, og så får vi hende 100% i orden. Det har været en kamp med tiden hele tiden indtil videre i år. Og ja, vi har ramt rigtig lige i dag, og det er vi glade for. Nu håber vi, at vi kan få lidt ro på i vinter, og så ja, få gjort det ordentligt. Hvor meget mere er der at hente, føler du, i forhold til den kapacitet, hesten har? Ja, men igen, når hun bliver helt i orden i det er hendes bagknæ, hun døjer med, så bliver hun hurtigt fra start igen, og så kommer hun til at sidde fremme i felterne. Jeg tror, at den styrke, vi får ind, det gør, at hun kan tåle det næste år. Det er gået rigtig godt i din trænervirksomhed gennem flere år, men sæt et ord på, hvordan Sten Sejer som den her falder i hak hos dig? Ja, men den har meget betydning for mig, Henrik og mig. Vi har været kammerater i over 30 år, og endelig har Henrik fået en rigtig god hest. Han var godt nok ikke så meget for at trække de der penge op af lommen, men jeg fik overtalt ham, og nu tror jeg, vi kan holde en lille fest. Det er jo sjældent, vi ser den store glæde for dig, Ken, men altså sæt lidt flere år på det her, når man vinder sådan en klassisk løb som det her. Jamen, det er jo det, vi alle sammen vil, og det er stort, og ja, glæden er jo helt klart til stede, når det lykkes, når vi har haft de problemer, vi har haft. Kæmpe, kæmpe stort tillykke. Tak for det.